Altså, grundberetningen den er, at Jonas er en profet, som lever i det nordlige Israel. Og så siger Gud til ham, du skal gå til Nineve og sige til den der by, at jeg har set jeres ondskab. Og Nineve, det er altså hovedstaden i Assyrien, som er Israels ærkefjende, og som i øvrigt 50 år senere faktisk også indtager Israel og fører landet i eksil. I stedet for at gå mod nordøst til byen, som han skulle, som hed Nineve, det er jo den dag, som vi, den by, som vi i dag kender som Mosul i Irak, så det er jo efterhånden blevet en kendt by. Så rejste han, gik han ned til Middelhavet og sejlede langt, så langt mod vest, som han kunne, så han flygtede fra Gud. Så det var ikke særlig godt. Og den endnu mere alvorlige ting ved Jonas, kan man sige, det er, at da han så endelig kommer tilbage til Nineve, det kan vi så vende tilbage til, hvordan det sker, så sker der det helt utroligt, at da han går ind i den der store by, og han kommer der fuldstændig bare sådan en bondeknøs fra et lille putland Israel, og siger, om 40 dage vil Gud ødelægge Nineve. 6 år. Meget, meget kort prædiken, men utrolig effektiv. Det vil svare til i dag, at nogen af os rejser ned til ISIS-højborgene og gik ind og sagde, I er nogle unge mennesker, nu er det slut med jer, nu vil Gud ødelægge jer. Hvad vil der så måske med os? Men det gjorde han altså. Og så omvender hele byen sig, 120.000 mennesker med kongen i spidsen. Og så skulle man jo synes, at Jonas ville sige yes, alle tiders. Gud han ønsker jo, at mennesker skal lære ham at kende, og så rejser han til Nineve i anden omgang. Og folk omvender sig, hvor meget større succes kan man forvente. Men det, som sker, det er, at Jonas han bliver sur. Måske handler det om, at han jo var jøde. Og han har tænkt, jamen Gud, han har jo udvalgt os, det jødiske folk. Det er os. Gud, han vil noget med. Og alle de andre hedninger, de er ligesom uden for Guds horisont. Måske har han tænkt, her går jeg ind i byen og overvinder virkelig mig selv. Og siger, nu skal Nineve ødelægges. Og så gør Gud det sandelig ikke. Jeg blev til grin. Altså, der sker jo ikke det, som jeg egentlig havde sagt. Og på den måde, kan man sige, kommer Jonas jo til at afsløre nogle meget, meget grimme sider hos sig selv. Ikke også? I virkeligheden, så under han ikke, at de der 120.000 hedninger i Nineve, uanset hvor onde de er, og uanset hvor meget de er hedninger, han under ikke, at de bliver Guds børn. Og det kender jeg jo udmærket godt fra mit eget liv. Man kan også godt tænke, os der er kristne og kommer i kirke og missionshus osv., vi har da fortjent lidt mere end folk, der er fuldstændig ligeglade med det hele. Er vi ikke et skridt nærmere Gud end de andre? Kan det passe, at Gud virkelig bare vil frelse alle mennesker? Bare de vender sig til ham, uden at have gjort noget som helst for det? Men sådan er Gud. Og det, som så bliver det allerstærkeste, det er jo, som jeg sagde før, at Jesus han selv omtaler Jonas. Og tale om Jonas tegnet, at ligesom Jonas var 3 dage i havdyret, sådan skal Jesus være 3 dage i graven. Og derfor bliver Jonas jo et forbillede på Jesus, på ham som Gud sendte, for at tage al ondskaben fra både krigsforbrydere og fromme missionsfolk og alle mulige andre. Det som Jonas vil fortælle os, det er, vi har alle sammen et hjerte, som i den grad er langt fra Guds kærlighed, og som ikke, det ikke er noget kønssyn at se ind i. Og vi har alle sammen brug for Guds nåde, og vi skal ikke bilde os ind, at det er et punkt, vi er kommet over. Og det er evangeliet, men det er jo så også udfordringen at acceptere det, at det har vi faktisk brug for, uanset hvor mange år vi har kendt Gud. Prøv at koncentrere dig om, ikke så meget, hvad siger den her bog om Jonas og fisken, men hvad fortæller den her bog om Jonas' Gud? For det synes jeg er det fantastiske med bogen.